Jeg hedder Maria og er frivillig sygeplejerske i Antidot Danmark. Vi er under højbanen, hvor vi er i gang med at hjælpe Vejle Kommune i gang med Antidot, hvor det første sæt også allerede har været i brug. Hej. Hej. Du har brugt det første Antidot sæt? Yes, jeg har brugt det første sæt. Ja. Kan du forklare, hvad der skete? Jeg blev kaldt over, jeg er social mentor oppe på en varmestue heroppe under KFM Social Arbejde, hvor jeg blev kaldt over under højbanen til en overdosis ved en mand, og startede hurtigt op med modgift. Han fik begge ampuller med det samme med rigtig god virkning, så hvis det ikke havde været for antidop, så havde vi mistet et liv der. Hvad er det for et sted? Hvor var det, der skete? Det er under højbanen her i Vejle, som er kendt for vores misbrugers tilholdssted. Det har det været kendt for i mange, mange år. Vi har så fået lavet et socialt frirum, hvor at folk kan komme og drikke øl og ryge en joint, og der bliver også taget nogle fikstår. Og det ligger lige over for os, så vi er rigtig hurtige, når der vi bliver kaldt over. Og så har I fået flere sæt nu? Vi har fået rigtig mange sæt, og det er vi rigtig glade for. Vi skal altid have vores sæt for os. Super. Tak fordi du delte. Selv tak.